Ja. Og så skal vi have sådan en mand. Ja. Og så skal vi også have en engel. Ja. Og så skal vi også have en engel. Hej Pia. Skal vi ikke lave en drømmerejse? Jo, Karoline skal lave den. Hun er mega god til det. Ja. Okay, Karoline. Det ligger rigtig godt. Og tag en dyb indånding. Luk øjnene.